Anaïs, det er altså Halloween, ikke marshmallow sukker sirup dag. Alle enhver ved, at de søde får mere slik end de skræmmende. Slik eller ballade? Ja, Darwin har det mindste gjort noget af det. Makker, det er ikke nogen forklædning. Jeg er rædselsslagen for Halloween! Og vær nu forsigtig. Og I skal være tilbage klokken 7, okay? Dumbledore, du har ansvaret, ikke? Ja, yeah, ja. Yeah. Der sker ikke noget. Der sker dem ikke noget. Hey, se! Kadaver om fik, og saften virker! Nej, det er helt galt. De bliver ikke levende igen. De er stadig døde! Kadaveropvikkersaften er ikke færdig! Må spise sukker! Du må nøjes med muljord! Det her er slet ikke godt! Nu vil de blive tiltrukket af lækkeriet! Hvorfor? Hvorfor tror du? Godtefolket er jo lavet af sukker, din rosinbolle! Lad mig få noget sukkerputte! Tyk lidt på den her!